skal jeg møde en kendt dansker, og det er håndboldlandsholdets træner, Ulrik Wilbek. Og jeg er spændt på at møde ham og se, om han kan tale tegnsprog. Hvis ikke, så må jeg jo lære ham det. Så må vi se, hvordan vi to kan kommunikere sammen. Følg med. Døv, hørende, kan godt kommunikere sammen, hvis vi prøver. Super. Men jeg synes jo, det gik sådan okay. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne lære tegnsprog sådan rimelig hurtigt. Jeg oplever, at det handler om, det er ligesom alt andet i verden. At træne og gøre sig umage, og så kan man jo i virkeligheden komme rigtig langt. Ja. Med døv, hørende, kan godt, ja, kommunikere sammen, hvis vi prøver. Ja. Jamen det er jo lige præcis det med, at man møder jo pludseligt. Man er ikke forberedt. Og så skal de døve jo også huske, at det kan være lige så svært for den hørende, som det kan for den døve. Fordi det, der sker med den hørende, det er, at mange hørende vil blive utrygge i den situation. Det vil sige, hvad gør jeg her? De er ikke så godt forberedt. Og derfor tror jeg også, at det er meget vigtigt, at I får spredt budskabet. Gør det sammen på den måde. Døv og hørende kan godt kommunikere sammen, hvis vi prøver. Det værste, man kan gøre, det er jo at flygte. Som nogen gætter jeg på, nogen hørende godt kunne finde på, netop fordi de bliver utrygge. Så det handler om, det er jo bare at opnå den der samme forståelse, fælles forståelse for, at vi skal løse det her sammen. Og jeg mener, jeg har hørt rigtig mange danskere, der tager til Spanien og kun kan snakke dansk, og de klarer sig fint.